Hej, det er Razer her, og velkommen til den historiske radio. I dag skal vi tale lidt om treårskrigen. Desværre ved jeg ikke ret meget om historie, da jeg har brugt det meste af min tid på at studere The King of Pop. Ja, nemlig Michael J. Men velkommen Jytte Thorvaldsen. Mange tak, Razer. Treårskrigen var jo sejr for Danmark, var det ikke? Ja, det var det jo. Hvordan startede den her revolution egentlig? Altså, i Danmark, der ønskede et nationalliberalt flertal at gøre op med både enevælden og hele staten. Undskyld jeg afbryder, men nu som jeg sagde før, så har jeg ikke særlig meget forstand på historie. Men hvad var helstaten? Jamen, det var det danske monarki og kongerige, samt de 3 hertugdømmer Slesvig, Holsten og Lauenborg. Der var sgu noget, jeg kunne huske der. Fortsæt endelig. Det nationalliberale flertal ville det modsatte af det konservative mindretal. De ønskede nemlig at bevare hele staten. Wow, det lyder faktisk vildt spændende. Hvad skete der så? Frederik den 7., som var kongen på det tidspunkt, han gik med til at give landet en fri forfatning, så han gjorde op med hele staten. Forfatningen kunne og skulle kun gælde for Danmark og Slesvig. Forfatningens sydgrænse, den skulle være ved floden Ejderen, som så udgjorde grænsen mellem Slesvig og Holsten. Forfatningen den blev så vedtaget på den dejlige dato 15. juni 1849. Wow, jeg tror virkelig, jeg skal have renset ørerne, for jeg forstod ikke en skid. Jeg spørger. Ham Frederik, han er da en god gut, hva'? Ved du hvad? Nu har vi jo hørt en masse baggrund for treårskrigen. Kan vi få noget blodigt faktisk? Altså flere stormagter greb ind i krigen og tvang Preussen til at trække sig ud af krigen. Dermed så stod den danske hær igen kun over for oprørshæren, som blev besejret den 25. juli 1850 i slaget ved Isted. Det blev så et af krigens blodigste slag. Hvor må det egentlig have været fucking slemt? Der er snart ikke mere tid tilbage, så hvordan ender det hele? Sejren banede vejen for en fredsslutning, som stormagterne England, Frankrig og Rusland dikterede. Resultatet det blev så status quo. Slesvig og Holsten skulle fastholde sin tilknytning til Danmark, men grundloven den måtte så kun gælde i Danmark. Så Danmark de vandt Slesvig Holsten. Tusind tak, Jytte. Det var en fornøjelse at have dig her. Selv tak da. Det var en fornøjelse at dele det med jer. Men jeg nævnte faktisk ikke Michael Jackson for sjov lige før. Her kommer Billie Jean. Hey, det er Bilson i mic'en. Velkommen til Tysklands besættelse. Just kidding. Velkommen til Vild Facts. I dag skal vi tale om 1864. Som den dejlige besøgende har vi Gertrud Mikkelinesen. Velkommen, Mikkelinesen. Tusind tak, men kald mig dog endelig bare for Gertrud. Okay så. Du er her for at fortælle om 1864. Så hvad handler det om? Jamen det handler sådan set om en bevæbnet konflikt mellem europæiske stormagter og en mindre stat udsprunget af uenighed om, hvorledes et spørgsmål om nationale tilhørsforhold skulle løses. Men det handler også om, hvilke statsretlige, samfundsmæssige og menneskelige omkostninger udfaldet af denne konflikt fik. Wow, det kommer vel til at blive complicated. Kan du måske fortælle om det danske monarki dengang? Det gør sikkert resten meget lettere at forstå. Ja, altså før 1864 bestod det danske monarki af 4 hoveddele. Selve kongeriget Danmark samt hertugdømmerne Slesvig, Holsten og Lauenborg. Dansk fra 1814 som kompensation for tabet af Norge. Dertil kom de økonomisk mindre betydningsfulde dele af riget, kaldt bilandene. Færøerne, Island, Grønland og de vestindiske øer. Denne multinationale stat benævnes helstaten Danmark. Okay. Det tror jeg faktisk godt, I vidste. Men krigen, kan du fortælle noget om den? Ja, altså krigen i 1864, den var også kaldt anden slesvigske krig, var en krig mellem Danmark på den ene side og Østrig og Preussen på den anden. Baggrunden for krigen var de nationale bevægelser i henholdsvis Danmark og de tyske stater, som tørnede sammen i spørgsmålet om det nationale blandede hertugdømme Slesvigs skæbne. Krigen endte i totalt nederlag til Danmark, som måtte afstå hertugdømmerne Slesvig, Holsten og Lauenborg, der kom til at indgå i det tyske kejserrige, der dannedes i 1871. Okay, så alt i alt handlede det om... Ja, altså krigen var en kamp om Slesvig og Holsten og Lauenborg skulle høre begge dele til Tyskland. Jeg har hørt noget om stormen på Dybbøl. Hvad fanden er det? Stormen på Dybbøl. Denne virker meget gammel vold, der gik helt tilbage til vikingetiden. Den betød rigtig meget for danskerne.
Den var meget sumpet og var hurtigt frosset til. De startede med at kæmpe på Dannevirke, men den frøs til og var derfor let at angribe og svær at forsvare. De flyttede sig her til Dybbøl, fordi den var nemmere at forsvare. Preusserne besluttede sig hurtigt for at angribe Dybbøl og lagde sig i skjul. De rykkede sig hele tiden tættere og tættere på, og til sidst var de kun 150 meter fra den danske hær. Den 18. april begyndte en meget kraftig skydning fra den danske hær. De begyndte kl. 4 om morgenen, og kampen varede i 6 timer, og kl. 10 startede stormen på Dybbøl. De mange preussiske soldater var klar i løbegravene og stormede ud fra deres skjulesteder. Den danske hær forsvarede sig så godt de kunne, men den preussiske hær var i overtal, og til sidst måtte Danmark trække sig tilbage efter 4,5 time til Als. Dybbøl var tabt. Okay, så. Mange tak for dine fortællinger. Det var en stor fornøjelse at have dig her. Selv tak, det var en meget stor fornøjelse at være her. Jeg vil meget gerne komme igen en anden gang. Du kommer bare. Hej. Nu kommer en tysker og invaderer radioen. Det er nemlig Crow med Traum.